Ja, det er rigtigt, som givet lidt tvivl om februar. Der så læst nogle vigtige ting, der så fandt sammen to dage. Og det bliver lidt luft, og så løser, så det er mere god februar. Det var skrevet, og der skal være lidt institution for, at det kan fungere, når det kan bare. Okay. Når vi sad og spiste, så sad vores farmor, nonna, som det hedder på italiensk, sad altid for bordenden, når vi skulle spise. Og efter måltid, der sad min farmor altid i hendes lænestol ved siden af kaminen. Og ved siden af hende, der stod der en tom lænestol, som altid stod tom. Den tilhørte min der afdøde farfar, som hed Adamo, hvis navn jeg er opkaldt efter. Mit mellemnavn er Adamo. Og der var ingen, der satte sig i den stol. Der var så meget respekt omkring patriarken, familiens patriark, at der var ikke nogen, der satte sig i den stol. Den stod altid tom og stod på den samme plads hele tiden. Den eneste, der kunne få lov til at kravle op i den, det var mig, fordi jeg forstod ikke, hvad det indebar på det tidspunkt. Jamen, den her bog, den kan man sige, den symboliserer på meget god vis min politiske overbevisning. På billedet her, der ser vi nogle af de grundlæggende fædre, Thomas Jefferson og Benjamin Franklin, som det er nok nogle af mine største politiske inspirationer. Det som de skrev ned i forfatningen, og det de har stået for, det er faktisk det, der har fået mig til at gå ind i politik. Det er nogle af mine største idealer, sammen med forfatteren af bogen, en politiker i USA, der hedder Ron Paulson, sidder i kongressen på nuværende tidspunkt. Det er kan man sige, de gamle amerikanske liberale idealer, som jeg står indenfor. Ja, det er rigtigt, som givet lidt tvivl om februar. Der så læst nogle vigtige ting, der så fandt sammen to dage.